menneskerettighedshelt. Hvad hedder han? Sig hans navn! Nej! Sig det! Sig det! Jeg skal have vide nu! Skal I dine oplysninger? Stop! I menneskerettighedernes navn! Stop! Jeg skriver en kritisk artikel om vores samfund. Gør du ikke? Kræften ikke sige noget om vores samfund. Det er ytringsfrihed, mand. Fuck dig. Kræften ikke sige noget om vores samfund. Det er ytringsfrihed. Jeg smadrer! Stop! Jeg er imod menneskerettighederne artikel 11. Hvem tror du er? Han har lov til at ytre sig. Du har lov til at ytre dig. Du skylder mig penge. Jeg har ikke dine fucking penge. Giv mig en penge, Du skulle da ikke slå mig ihjel, Jeg mand. rykker dig, mand. Du tyder op der, Jeg rykker dig. Fuck dig. Stop! Jeg er MRL. Stop! I menneskerettighedernes navn. Han har ret til at leve. Artikel 1. Du har ret til at leve. Larsen skal trimmes 1 cm i kl. 3 eftermiddag. Du har bare fået det gjort. Selvfølgelig, min herre. Hvad fanden? Det er slaveri, det der. Det er brud på menneskerettighederne. Stop. Du er fri nu, du er ikke en slave. Nej, du er anholdt. Du har ret til ikke at udtale dig. Hvordan anholder du mig? Alt hvad du siger, det bliver brugt imod dig. Jeg har ikke gjort noget. Stop! Det er en krænkelse af menneskerettighederne. Du må ikke anholde ham uden grund. Du er ikke anholdt. Han har krænket dine menneskerettigheder.